Hej alle sammen, hjertelig velkommen til den her vlog. I dag er det mandag, og jeg skal op og have lavet negle her klokken 11. Klokken den er 20 minutter over 9, og jeg stod op klokken 8 i dag, så det var faktisk ret tidligt. Ja, jeg skal op og have lavet negle, og så skal jeg, det tager noget tid. Og så skal, ved jeg bare, at jeg skal hjem til Niels i aften. I mellemtiden kunne det være fedt, at jeg får filmet en video, så det regner jeg med, at jeg skal. Jeg har lavet en kop te, som simpelthen er for varm. Men prøv lige at overveje det her sejglas. Det er sådan noget, der er, sådan noget, det skal lige en maling, der løber ned. Ja, det havde I nok set før. Men jeg sidder faktisk lige ved at uploade nogle vlogs, og kan se, at jeg skal have uploadet den næste. Og så gør det mig så fucking glad, fordi at i går på min Snapchat, der snakkede jeg om Kræftens Bekæmpelse, fordi at det var landsindsamling den dag, som var søndag. Og hvad det hedder, der kom, jeg bidragede både på MobilePay, og jeg bidragede, da jeg gav en mand nogle penge, da han kom her. Og jeg ville selv have været ude, nemlig at gå, men havde simpelthen, det var gået forbi mig, at det var i går. Jeg troede, det var den 12. eller noget i den stil, så det her jeg er rigtig ked af. Så jeg blev lige nødt til at overføre noget, og så var jeg sådan, jeg var mega spændt på, hvad resultatet var blevet for alle dem, der havde været ude at gå, fordi jeg kendte en del, der havde været det. Og så er det et eller andet, er det 36 millioner, der er blevet samlet ind eller sådan noget. Det er fuldstændig vildt, og det er bare mega fedt. Jeg delte et billede på Instagram til det nummer, folk kunne sende det på, fordi at det skal bare knækkes til cancer, og det skal væk ud af verdenen. Det skal i hvert fald gøre sådan, at det kan være noget, man kan leve med, sådan at der ikke er en risiko for at dø af det. I hvert fald, så er det fucking nice, og Danmark er fucking sej. 36 millioner bare i lille Danmark, det er for sygt. Det er nice, det er rigtig godt. Jeg skal have noget at spise, og jeg ved simpelthen ikke, hvad det skal være. Jeg har den der struggle hver eneste dag. Jeg skulle have ristet noget toast. Det kunne jeg faktisk godt spise. Hvad har vi at tage på? Altså jeg er sådan lidt en struggle om, hvordan min negle skal være. Jeg kan lige få fokus, tak fokus. De voksede rigtig, rigtig meget ud, min negle. Som I kan se heroppe. Og det er pisse irriterende, plus det er knækket af herude i siden meget af det. Og jeg vil gerne have nye på. Normalt der får du sådan en opfyldning, men jeg håber lidt, at jeg kan få nye på. Fordi at jeg er lidt træt af farve, jeg vil gerne have noget vildere, noget mere grinerende og sådan noget, for så jeg mener. Da jeg fik bladet dem her, det var den samme dag, som jeg fik farvet hår. Det er jo ved at være noget tid siden nu, synes jeg selv, men det er det jo nok egentlig ikke. 3 uger siden eller sådan noget. Nå. Nu skal jeg lige finde ud af, hvad jeg skal have på mit ristede toastbrød, som jeg jo forresten lige skal riste først. Mad! Yay! Jeg er kommet hjem fra negledagen, og mit udseende har ikke rigtig ændret sig. Udover min negle, forårsnegle for the win, overalt det her glimmer er nice. Det er så fedt. Hvad det hedder, jeg er gået lidt ud over min comfort zone. Jeg sagde, gør hvad du vil, og hun er totalt glitterdame, så det endte med det her, hvilket er nice. Jeg skal modtage et opkald soon fra min manager. I dag er en meget stille og rolig dag. I morgen skal jeg ind på min gamle folkeskole og holde foredrag. Det bliver grineren. Men i dag er en meget stille og rolig dag, og det er ikke nogen hemmelighed, at nogle gange så kan det godt være sådan lidt. Mand, og alle mine andre venner går i skole og sådan noget. De er sammen med folk hele tiden, og jeg var meget alene, kan man ligesom sige. Det er lidt svært nogle gange, synes jeg. Man kommer til at tænke rigtig meget over tingene. Sådan når man er meget alene, og når man ikke rigtig har noget at beskæftige sig med. Fordi sådan er det nogle dage, at der ikke rigtig sådan er noget. Og i dag er der ikke sådan rigtig noget. Jeg kunne sætte mig til at filme en video, hvilket måske kunne være en god idé. Jeg skal bare lige finde ud af, hvad det skulle være. Men altså, jeg vil også bare gerne holde mig selv beskæftiget, kan man sige. Altså, jeg gider ikke at lave ingenting. Klokken er kun 10 minutter i 2. Altså, jeg skal være sammen med Niels klokken 8 i aften. Der er fandme lang tid til. Og man får også bare, altså, livet bliver bare sådan lidt for ensartet. Kan man sige, når man har de her dage, hvor der ikke rigtig sker noget. Men altså, det er ligesom det, jeg tager med. Lige den her periode sker der desværre ikke så meget. Jeg ved ikke lige, hvad der lige. Og så er det så heller ikke hemmelighed, at jeg sådan. Altså mine forældre, de skubber lidt på, at jeg skulle lave noget og sådan noget. Men det er bare ikke mig at gå i skole. Jeg skal ikke gå i skole, og det er vi alle sammen klar over.
Jeg håber snart, der kommer til at ske et eller andet vildt. Det gør der snart, altså snart det om 2 uger eller sådan noget. Men lige sådan de her dage, hvor der ikke er noget, i morgen sker der noget. Onsdag ved jeg ikke endnu. Jeg kan ikke huske min kalender, men i den her uge er bare ikke så vild, som den kunne have været, eller som den burde have været. Jeg tænker faktisk, at jeg vil filme en video nu her, og så må vi se. Det tager i hvert fald noget tid. Jeg har lige besluttet mig for, at jeg skal være i boller, så jeg har lagt det her ned, så skulle det hæve, hvilket det ikke har gjort. Det er fordi, vi har ikke gær, så jeg har taget bagepulver i. Kan man godt det? Det er boller. Nå, det ved jeg ikke. Men sætter jeg lige herhenne. Okay, nu skal vi se. Jeg har lavet det her, ikke? Og jeg har taget sådan en mel på, fordi det har jeg set i film, at man skal. Jeg prøver lige at tage en bageplade. Ej, jeg håber virkelig, at de hæver dem her. Ej, hvis de ikke gør. Det var så, hvad det blev til. Okay, så skal vi lige se på telefonen, hvor lang tid det er, at de skal hæve nu. Ej, det kan ikke passe. Kan man ikke bare tage dem i ovnen, eller hvad? Bollerne pensles med æg og mælk og bages ved 200 grader. Almindelig ovn. Sådan. Var det ikke sådan der? Hvad så? Er de ikke pæne nok? Jo, de er fede. Er det ikke sødt af mig? Jo. De der er rigtig gode. Dips for den der. Nej, Julie, jeg har bagt dem. Jeg skal have den. Hvad hedder mig og Julie? Vi skal filme lige om lidt, ikke også, Julie? Yes. Bliver det sjovt? Ja, det bliver fedt nok. Jeg har skrevet idéer ned i den her i dag. Det er altid den, hvor jeg skruer idéer ned i. Skal I lige have nogle af dem? Jeg har sådan skrevet video 2016. Det er mig og min søster skal filme. Jeg må gerne sige det, fordi det kommer ud snart. Jeg tror, det kommer ud inden den her, eller så kommer det ud lige efter. Men dem, der ser daily vlog, må gerne blive lidt sådan sneak peeket. Vi filmer, at hun lægger min makeup. Hvad laver du, mor? Jeg observerer dig. Okay. Så kan jeg lige fortælle, hvad jeg ellers har skrevet som idéer. Det er den der pæne bog, jeg har købt til dig. Ja, hvor det alt det står på spansk eller tyrkisk, mor. Jeg har skrevet prank calls, aftenrutine. Så har jeg skrevet noget, som jeg ikke lige kan sige. Så har jeg skrevet lookbooks. Kunne det være noget? Så har jeg skrevet how to style korthår. Så har jeg skrevet madvideoer. Så har jeg skrevet min søster lægger min makeup, som vi gør nu. Og så har jeg skrevet en sidste ting, som jeg heller ikke lige fortæller lige nu. Men det var bare lige det. Et lille sneak peek. Ja, yeah, Julie. Er vi klar? Ja. Vi er ved at skal have aftensmad. Er det ikke godt? Jo. Kan du sidde herude uden på navn? Cat. Copyright. Puh, der er bare duk herude. Klokken den er 11:30, og jeg har ikke opdateret i nogle timer. Men det er mig, Nella, vi skal til seng. Jeg er forresten hjemme med Niels, ja. Jeg vil se en seng i aften, siger du. Hvad? Nej, Niels skal se en seng i aften. Nej, jeg sagde, vi er på vej i seng. Ej, der er snart ikke mere strøm på, Niels. Vi skal hurtigt børste tænder. Godnat. Sig godnat. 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 Tak fordi I så med. Hej, vi ses i morgen.